er sådan noget, så er man sådan mega klog på sådan nogle punkter, og så ikke så klog på nogle andre. Og sådan har sådan hæmninger, mange hæmninger. Jamen, jeg har for eksempel set en film, der hedder Rain Man, som handler om en mand, der har en bror, der er autist, hvor det er, at han er rigtig god til tal og kort og kan huske ting. Hvad er autister? Er det ikke sådan... Det er et folkefærd. Tyskland eller sådan noget. Skulle der er en by i Tyskland eller et eller andet med det, og så... Det er personer, som har sådan lidt svært ved at være sammen med andre. Nå, hvis nu man er autist, så kan man ikke være sammen med mange folk i rigtig lang tid. Så bliver man sådan helt skør i hovedet. Det er som ham. Det er sådan egentlig som far til fire, som er rigtig god til at regne. Har du ikke set det? Far til fire står... Nej. Det er rigtigt. Hvad er autisme? Jeg ved det sgu ikke. Han er meget klog og har en rigtig god hukommelse med tal og bogstaver. Ja, men det er noget med, er det ikke sådan, det er meget forskelligt? Men altså, det er tit sådan, de oplever virkeligheden. Det er spændende. Det er sådan nogen, der er helt vildt gode til kortspil. Det er sådan nogen, der er... Det er, hvis man kan noget, som skiller en ud, en eller anden hjernekage eller noget sindssygt. For eksempel, husk alle, alle ting. De her sådan, de skiller meget mellem godt og ondt. Og så de kan ikke så godt forstå ironi for eksempel, fordi så tror de bare, at man mener det. Ja, det er meget den der med, men det er også forskelligt fra, hvad kan man sige, autist til at sige, at hver person er forskellig. Ja, men det er et eller andet, der er sådan, det der Rain Man eller sådan noget, det er sådan, eller, jeg tror, alle ikke et eller andet med 10 i verden eller sådan noget. Jo, altså, tallet er ikke så stort, så er der sådan noget andet, de andre. Så er der så nogen, der fx samler på traktor. Min faste er autist. Jeg ved alt om autister her. Det er, at hun fungerer egentlig fint. Hendes hjerne fungerer fint. Hun har det fint med hendes krop. Hun har bare nogle tanker. For eksempel så har hun en autistisk tanke, som gør, at hun hele tiden skal krasse sig selv. Det hedder OCD. Hun krasser hele tiden sig selv sådan i hovedet. Så der har hun sådan nogle kæmpe sår og alt. Det er en sygdom, som gør, at man ikke kan koncentrere sig. Nej, eller et eller andet. Og så, nej, jeg ved ikke, om det er Asperger, men sådan noget, hvor man ikke kan lide at røre andre. Sådan noget nærkontakt eller sådan noget. Og sådan noget. Så er det sådan et håndtryk.